3 dage mere i verdens røvhul. Og så er det hjem til damen og få noget på den dumme. Hvad så, Kalle? Skal du også hjem og noget på den dumme? Hvor er alle pengene hen? Har du allerede gemt dem, eller? Hold nu din kæft! I det mindste er der flere penge her, end du nogensinde vundet på nogen af dine lorteskrablader, ikke? Hvad med dig, Feldwebelmeier? Skal du også hjem og... hyppe kartofler? Mathias, jeg skal finde ud af, hvornår vi vil skydes. Herre Jesus, du som aldrig gik forbi, når folk råbte til dig i deres nød og angst. Jeg beder dig, vær lyset for Uffe, når han kun kan se mørke. Rejs ham igen, når han falder. Og befri ham fra sygdommens greb. Nu! Vi har ingen kontanter her. Luk røven, mand, og put penge ned i tasken, og jeg siger det til dig! Min onkel, han kender en fra Kram. Han blev skudt igennem hovedet. Altså, han har det fint. Men han har et stort hul, så du kan se lige igennem. Hvor meget? 486 kroner. Vi er kommet for at spise din lortesuppe og høre på lortedigte og lortelitteratur. Er du overhovedet interesseret i at vide, hvor vi er kommet? Vi skal giftes for helvede, mand! I frikirker det hele! Flyt dig.